velkommen til The Big Chef. I dag skal vi lave en jordbærmilkshake, og vi skal lave en spinatlasagne, og så slutter vi af med en form for is med cookies på. Lækkert. Og grunden til, at Torsten Dalgaard han ikke har været her de sidste mange videoer eller afsnit, det er fordi, at første gang, der forstuede han foden på en trappe, og lige nu er han på ferie i Washington i USA, så det er derfor, han ikke kan komme, men han er der nok de næste afsnit, så det er nok derfor. Men lad os komme i gang. Følg med. Det skal jeg være min sag. Vi starter med at putte lidt af vaniljeis ned i vores blender. Så blender den lige hurtigt. Nu får vi cirka 200 gram frosne jordbær. Så tilføjer vi 250 dl mælk. Cirka. Husk at like os på Facebook. En ekstra tyk shake, så det kan gå som et forret. Så den også mætter lidt. Så tilføjer vi halvanden banan. Husk at blande det rigtig godt. Det vi starter med, det er at forvarme vores ovn til 200 grader. Først så finhakker vi 2 fede hvidløg, jeg har begyndt, og et stort løg. Så tager vi vores løgmix og steger det i en pande eller en pande med lidt gryde over sig. Og så spidser vi i olie. Bagefter så, når løgene har spidset lidt, så bagefter så tilføjer vi så 400 gram hakket oksekød. Så tilsætter vi så 2 dåser tomatpuré, 2 dåser flåede tomater, 3 dl vand og 450 gram frossen spinat. Så tilføjer vi noget salt og noget peber. Og så lader vi det stå og koge i 10-15 minutter. 15 minutter, så skal vi i gang med at lave lasagne, og det vil sige, at vi skal have morgensauce ud over pladen, eller en plade. Og så redder mozzarella. I 30-35 minutter på 200 grader. Så er vores lasagne færdig. Så skal vi bare have den ud over den. Ja. Så skal vi nyde det. Gustav. Gustav.
Nu skal vi lave cookies med vaniljeis. Det er, at vi tager en lille smule jordmarmelade her. Putter vi lige ned på en af vores cookies her. Så har vi en skive vaniljeis. Den skærer vi så den passer nogenlunde med cookien. Så lægger vi bare op på. Og lad os bare noget jordmarmelade ned på den her også. Så en lille bygge selv, sådan der. Lille satan. Sådan der. Og så ovenpå. Så har vi også sådan en lækker lille snack. Så kan vi have lavet cookie. Så putter vi bananpapir her på en tallerken. Lægger vi cookien på. Og det er cookiesne. Putter vi i fryseren. Lige så det her afsnit. Husk at like os på Facebook og subscribe til YouTube. Men var rigtig glad for, hvis du vil dele den her video.